Hvilken retning kommer du så? Er det mig, der stikker ned, eller der stikker den? Det finder man ud af. Jeg er blevet sådan en IL-kebab. Vi er taget til Erotic World, som er sådan en erotikmesse. Og den er jo lidt farlig at lave som en YouTube-video, tænker jeg, fordi at kan man blive demonetized? Bliver man bandet? Forskrækker man nogen? Alt det andet. Men det er naturligt. Det er noget, vi alle sammen burde snakke om, men det er ikke noget, vi alle snakker om. Og det her, det omfavner det hele. Altså, det her vi mødes, det her vi lærer hinanden at kende. Måske også lidt for godt. Det er koldt med de der... Det er sådan en kolder til halsen. Er han ikke fin? Jeg synes, han ser godt ud. Hvordan har du det, Jacob, med det sådan en? Men den skal bare ikke stramme for meget, jo. Altså, nu hvor jeg ser herude over Randers Arena, det er jo fyldt med glade mennesker, nysgerrige mennesker. Folk, der gerne vil opleve mere end det, de bare har derhjemme. Hvordan kan det være, der lige er en striberstang midt i det hele? Ej, noget du helt misforstår. Det her, det er en polestang. Ja, hvad er forskellen? Ja, pole, det er jo sådan noget dansk, det er en sport, er det ikke sådan? Det er nemlig rigtigt. Det er faktisk en af de mest krævende sportsgrene. Krævende? Ja, hele din krop bliver trænet. Så når du skal op og have fat i sådan en her, ikke? Ja. Prøv at tage fat i den, og så prøv at løfte dig selv inden. Bare løft dig. Og så bliver hængende der. Og så bare bliver hængende. Sådan der. Så er du næsten været oppe på pole. Jeg er blevet sådan en IL-kebab. Det skal jeg bede om. Der er virkelig meget læder. Vi blander os ikke i, hvad man laver herinde. Andet end, at det er strengt forbudt at filme og fotografere herinde. Ja. Og vi opfordrer til sikker sex. Særligt hvis det ikke er ens egen partner, så skal man gøre det. Ja, beskytte det. Beskytte og passe på hinanden. Og så skal man rydde op. Og så er det her med, at når man er et par, så er man inde sammen. Det herinde, det er glory holes. Spændende. Så der kan man... Nej, det må man ikke. No. Det er jo netop det, der er det sjove ved det. Altså, hvis du kigger dernede, der kan du se et lille bitte hul. Men hvilken retning kommer du så? Er det mig, der stikker ned, eller der stikker den? Det finder man ud af. Det er bare at bytte. Det bestemmer man lidt selv. Ja, og så ved man jo ikke, hvad der sker på den anden side. Så er der udfordringen. Ja. Jeg tænkte, Disa, hun skal have lov til at give dig udfordringen. Hvad er det for en udfordring? Det er, at du skal lukke øjnene, og så skal du tage hånden frem, og så rører Disa dig på øret og i hånden på samme tid. Ja. Ja. Kan du stå? Ja. Oh. Det er elektrisk indpulser. Må jeg komme lidt tættere på dig? Det må jeg godt. Må jeg lægge en hånd på din hals? Ja. Igennem hele dagen i dag. Jeg har da haft en lille semi på. Det skal da nok stå ved. Er det ikke sådan en, man har hos lægen, hvis man skal kigge op i en køn? I eller op i numsen på en mand. Men så er der her. Det her, at du kan bukke dig ind over og få lidt slag i numsen. Og jeg vil komme herover med dig. Kom herover med dig. Altså, det er en af vores gode mænd her fra King Club af. Altså, han er ikke helt skræmt. Ui. Nej, han kan godt lide. Ja. Det er ikke lige mig, tror jeg. Endnu. Nej, endnu. Eller du kan være med til at give. Altså, det er dig, der kan stå. Ja, Anders. Nej, jeg står bag her. Okay. Jeg står bag her. Ja, det er fint. Man kan sige, der er noget for enhver smag, og der er noget, der er lidt grovere end noget andet. Der er de frække shows, der er lapdances. Du kan godt få en på oplevelsen. Og jeg vil sige... Kan man godt arrangere den første Tinder-date her? Det er måske lige frisk nok, men frisk, det skal man også være, hvis man kommer her. Du kan satme ikke være ikke frisk. Hvis du til gengæld ikke er frisk, så kunne man jo lige få det med støden der. Det er meget rart, ikke? Åh! Oh! What? Sådan er det, når man er til Erotic World. Vanvittemesse. 18 plus selvfølgelig, 18 plus. Det skal man huske. Så tænk på, at det her, det er et vist sted dernede. Okay, nøjeren. Det der, det ligner et par kaninører. Man kan sige, at vi skal være lidt varsomme med, hvad vi lige filmer ude, fordi noget af det må ikke lige helt komme på YouTube. Men vi prøver at give så meget en bid, som vi kan slippe afsted med. Så er der sådan en med sådan en rotation. Malerrulle. Genbrugsklask er genbrugsmaterialer. Den her er meget lille spækbræt. Det kunne godt være et meget lille spækbræt, men det kan bruges på mange andre måder, ikke? eller hvordan er det? Så
tabt den fra syren. Kommer tæt på dig igen. Ja. Vil du gerne holde på din hals? Den er mere blid. Ja, det er den nemlig. Hvad er det, der foregår her? Jeg er ude og lufte poppierne. Ja, er det dig, der er hundemor eller hundefører, eller hvad kalder man? Ja, det er sådan, det gør vi altid på Erotik World. Der er vi ude og lufte poppierne. Selvfølgelig. Jeg nyder det, og de nyder det. Hvad, er det en han eller en hund, eller hvem? Det er en han, det er Alpha Mix. Han hedder Alpha Mix? Ja. Må man kalde for ham? Det må du gerne, han elsker det. Ja, det kan han da godt lide. Det er stadig sådan lidt elektrisk. Det giver sådan en citron. Ja. Så nu er min mobil opladt. Ja, tak. Hvad laver du? Vi har da fundet en gynge. Det er da ikke ligefrem noget, jeg har set på gynger før det her. Det er da med at falde bagover på det her. Skal du ud og lufte nogle af de andre senere? Det kan godt ske. Det gør vi jævnligt i løbet af erotikmessen. Det er jo også for at lave et statement og provokere lidt. Og selvfølgelig. Og få det sat nogle nye korn, der kan få lov til at spire. Ja, så andre måske tænker, det skal jeg også prøve, eller det kan godt tænke mig. Eller være nysgerrig på. Nu holder jeg jo selv opdrager eller foredrag om det dyriske menneskedyr. Det er jo at vedkende sin lyst, så jeg synes jo, det er fantastisk, at der er nogen, der tør. Det er ikke lige mig, men det er nogle andre, og det skal man også respektere. Det er fedt, at nogen tør, at nogen de gør noget andet. Og hvis det er sådan noget, nogle mennesker godt kan blive lidt sure over, så bliver de sådan lidt hissige over, at ej, der er nogen, der klæder sig ud som hunden. Hvad hedder du? Jeg hedder Taibo. Taibo? Ja. Og du hedder? Motley. Motley. Jax. Det er jo et pænt navn. Altså, er du en fucking kat, eller hvad? Er du bange? Huff, huff. Hvis jeg nu gerne sådan vil altså, være med i det her, sådan, nu var jeg bare lige her i dag, hvor jeg er på messen, kan man så komme ind og kæle med jer, eller kan man sådan interagere med alt det her? Så jeg tror egentlig gerne, jeg vil holde din mikrofon, og så vil jeg prøve at få poppien her til at give dig hutten på. Så kan så du prøve det. Ja, kan jeg så komme derind også? Det kan du sagtens. Altså, jeg tænker da, at de fleste af jer, I ser iShow Speed, så lidt hund, det skal vi da bede om. Altså, jeg tror godt, man både kan lys og laser i sådan den her, plus en s***gøng. Har du ikke et ekstra rum hjemme med dig, Anders? Jeg har et gæsteværelse, men jeg ved ikke. Altså, man skal også behandle sine gæster pænt. Altså, nu er jeg er 22 år, du ved. Jeg er måske sådan lidt, jeg kommer på TX af. Det er jo ikke lige frem, fordi man sådan, altså, det her det er en verden for mig. Men det er jo spændende. Det er jo, altså, og man kan sige, det er jo ikke forbudt. Det er jo kun forbudt, hvis man tror, det er forkert. Men det er det jo ikke. Jeg skal lige nøjagtigt sådan der. Og så skal lige ørene, de kan godt finde på at sætte sig sådan her, så skal lige vrikke lidt rundt, så de sidder rigtigt. Og så har vi fået en ny poppy. Ej, det er dejligt at blive nusset. Men det er en underlig fornemmelse, fordi når man får hutten på lidt for første gang, så bliver man så mange lyde rundt omkring, så de forsvinder lidt. Det bliver dæmpet lidt ned. Ja, men det bliver lidt dæmpet. Så man bliver mere fokuseret lidt på sig selv og hvem man lidt er, og man kan sådan fjerne nogle ting, der kan distrahere en. Hvis man nu har lyst til at udforske sig selv og andre. Det skal man bare gøre. Det er jo det, der forbinder os sammen som mennesker. Det er jo og samtykke. Og samtykke. Samtykke, det er vigtigst. Husk det. Yeah. Så jeg kan ikke komme nogen steder, men fordi at du er en andre, der er ligesindet, og du har din hud på, så har du bedre ved at bryde din egen barriere og komme lidt ud af det. Og på den måde får du et værktøj til at hjælpe dig selv med at klare dig bedre i hverdagen, om man så vil sige. Det er godt at komme her, hvis man er nysgerrig. Fordi så kan man forstå, hvad det er. Hvis folk er for bange for at snakke om det, så ender man også med at kunne klippe en hel masse gode informationer. Man er nødt til at kunne ture og snakke om tingene, for at blive klogere på livet. Fordi vi er alle mennesker. Og det er det, der driver os frem. Hvor jeg er HTX'er, og jeg er godt mærke efter i dag, så hedder det en HF.